Ja. Og hvordan har man det, når man bliver mobbet? Altså personen, der bliver mobbet. Man kan jo have det på mange måder, men der er nok ikke så mange, der trives med at blive mobbet. Det tror jeg godt, vi kan hurtigt blive enige om. Ja. Og mobning er jo noget, der kan sætte sig i en som menneske. Altså man kan jo begynde at få opfattelsen af, at de måske har ret, dem der siger, at man er på den ene eller den anden måde. Og måske man ikke værd at være sammen med. Og det er noget, der kan sætte sig spor sådan helt op i ens voksenliv og ungdom. Og, at man faktisk ikke får oplevelsen af, at man er værd at være sammen med. Jamen helt konkret, så kan man se mobning som ikke bare som den, der bliver mobbet, og den eller dem, der mobber. Men i virkeligheden så handler det rigtig meget om, at hele klassen har et ansvar. For den, der står ved siden af og ingenting gør, har også et ansvar. Så i virkeligheden så handler det jo om at lave en indsats med en hel klasse, hvis der for eksempel foregår mobning i en klasse. For det er alles ansvar, at man kan have et rimeligt arbejdsfællesskab i en klasse. Man skal ikke nødvendigvis være ven med alle, men det skal være sådan, så alle kan lide at gå i skole og kan få det ud af det, de skal i den sammenhæng. Så derfor, hvis man skal komme mobning til livs, så er man nødt til at være ret grundig. Så det handler både om alle elever i en klasse, men det handler nogle gange også, og ret ofte, om at man må have forældrene med i det, og de skal hjælpe deres børn til at forstå, hvordan man opfører sig over for hinanden. Og have en viden om, at der foregår nogle ting i en klasse, som er rigtig problematisk. Så kan man sagtens gøre noget ved det, men det kan godt blive en længere proces.